ser lidt lav ud. Ja, det ved jeg godt. Skal jeg lægge et par centimeter i dig? Jeg har 5-6 stykker at give. Okay. Hej. Hej. Er du til Bad Boys? Hvorfor? For der er virkelig mange ting, jeg er virkelig bad til. Må jeg behandle dig som en dyb fryser? Og stik mit kød i dig. Mit navn er Cecilie. Lær det heller med det samme, for min halv time ligger du og skriger det. Det glæder mig til. Hej Louise. Bold her, er du med hjem? Jeg hedder Cecilie. Det var ikke det, jeg spurgte om. Er du en flaske vin? Nej. Jeg vil gerne dele dig med mine venner. Au. Jeg har fået et nyt ur. Det kan vise alt muligt. Det kan vise klokken, den er 20 minutter over 3. Nej. Og det kan vise, du ikke har nogen trusser på. Er det ikke rigtigt? Nej. Så må det sgu være en halv time foran. Jeg har glemt min læbe med, så vil du ikke fuck mine læber. Jo. Vi kunne jo tage hjem til mig og lege hjemsøgt hus. Hjemsøgt hus? Ja, så kunne du skrige, mens jeg var inde i dig. Det var virkelig dejligt. Så kom. Hej Mark. Hej. Jeg håber, du er... Er det mig, der hyler? Er du hundemenneske? Ja. Ved du, hvad min jagt under dig er til fælles? Nej. I er begge to bedst med snuden i sporet og rummet i vejret. What did Cinderella say when she got to the ball? I don't know. Ugh. Virkelig, ja.